Der er 5 store bioraffinaderier i Danmark. 3 i Jylland, 1 på Fyn og 1 på Sjælland. De producerer bioenergi, kemikalier, plastik og andre vigtige råvarer. Raffinaderierne er topmoderne og anvender den nyeste bioteknologi til at omdanne halm, græs, træflis, gylle og anden biomasse fra landbruget til nyttige produkter. Danmark er blevet uafhængig af fossile brændstoffer, og bioenergien spiller en vigtig rolle i energiforsyningen. I bioraffinaderiernes opland dyrkes pil, poppel og græs til anlæggene. Også halm fra kornmarkerne anvendes her. Store intensive produktionsanlæg med svin og køer ligger spredt i landskabet, og ud over kød og mejeriprodukter producerer de også gylle til raffinaderierne. Intet går til spilde på raffinaderierne, gødning leveres tilbage til markerne, og der er endda en fraktion, som omdannes til værdifuldt foder for dyrene.